Hej så alle sammen. En lille update af, hvad der er sket, og hvad jeg har lavet i det. Som nogle af jer ved, så har jeg været til gratis musikkoncert. Vi så en, og han hed Ib Grønbæk, eller Grønbæk, tror jeg vist det han hed. Han var rigtig god. Det er ham der har lavet en Beatles-sang. Og så er der en anden sang, som jeg ikke helt kan huske. Han har sunget rigtig mange sange. Sorry for, at mit hår ser lidt dumt ud i dag, men ja, det er bare en lille update. Jeg fortæller, hvad der er sket, og hvorfor at jeg lavede den her video. Det er fordi, at jeg har været nede og se gratis musik. Og jo, det var en af de bedste oplevelser, jeg nogensinde har haft. For første gang med min kæreste. Det har jeg ikke prøvet før med en kæreste overhovedet. Eller første gang, det er så meget sagt, det er første gang med min mand, som jeg boede med i snart 14 år, tror jeg, eller 13 år, deromkring. Det har været rigtig hyggeligt at se ham og hans lille, hvad hedder det, ham der spiller på keyboard, hedder det vist. Der var en sanger, sangeren hed Ib Grønbæk, og så havde han en, som der spillede ved siden af, som hed, hvad var det, han hed? Det kan jeg ikke huske. Men der var en, der spillede ved siden af, han spillede keyboard, og det var han rigtig god til. Og Ib han var også god til at spille guitar. Men jeg har ikke prøvet at være med til sådan noget før. Og jo, det har været en af de fedeste oplevelser, jeg har prøvet. Hvis det stod til mig, så havde jeg godt blevet der i en time mere eller 2. Men fordi min mand, han har svært ved at være sammen med så mange mennesker, som der var derovre, så kan jeg godt forstå det. Og det er derfor, at vi tog lidt tidligere hjem, men hvis vi ikke havde været hjemme, så har jeg heller ikke været med til admin abuse. Nu skal det ikke handle om admin abuse, men det var jeg også sådan lidt okay glad for, at jeg var med til, men hvis det stod til mig, så havde jeg været derovre i en time mere. Men det er helt okay, hvis min mand ikke kan klare det at være sammen med så mange mennesker. Det kan jeg heller ikke. Men jeg vil bare fortælle, hvad jeg har set i dag, og hvorfor jeg ikke har været så meget på i dag. Jeg skal gøre mig klar til at se ham. Plus, at det var rigtig hyggeligt at se det sammen med min svigermor og min ven fra skolen. Han er stadigvæk. Han er rigtig sød. Så det var en lille update af, hvad der skete i dag. Og til jer, som spørger, hvad min mands sygdom er, det er skizofren paranoid. Det er en sygdom, som der er lidt svær at forstå. Men hvis man lider af det, så kan man godt forstå personen, som har det. Jeg forstår min mand for det meste, fordi at jeg har været sammen med ham i mange år. Eller mange år, det er så meget sagt, jeg har været sammen med ham i 14 eller 15 år. Noget af den stil, jeg kan ikke helt huske det.
Det er altså lige meget, hvor lang tid jeg var sammen med min mand. Hovedsagen er, at vi holder sammen, og vi passer på hinanden. Der er sørge for, at der er nogen, der snakker et eller andet sted. Man kan høre det her, fordi her hvor jeg bor, der kan man høre næsten alt. Ikke helt ud, men næsten. Men det var også bare sådan, at jeg vidste, hvad der lige har været sket i dag. Og undskyld for, at jeg ikke kunne lave videoen tidligere. Men min telefon gad bare ikke være med til det. Den lukkede ned, den jeg prøvede at lave videoen. Plus der stod også nogle mennesker foran hele tiden. Så jeg kunne nærmest ikke nå at få en video med ham. Selvom jeg gerne ville. Men det var en rigtig hyggelig dag, og det har været en oplevelse, som jeg vil tage med mig jeg skulle til at sige, at jeg vil tage den med mig i kisten, men det kan man ikke. Men man kan tage minden med. Minden, som jeg har set i dag. Det kan jeg tage med mig i graven. Nu ringer min ven, det er ikke så godt. Det er vigtigt. Jeg ringer tilbage igen bagefter. Men det var også bare sådan, at jeg vidste, hvad der var sket. Men I må have en god lørdag, og pas på jer selv derude. Og en god weekend til jer. Så ses vi næste lørdag. Og måske kommer der nok en video op i morgen også, men det er om noget helt andet. Det er omkring, hvad jeg spiller eller sådan noget. Men god dag til jer. Hej hej.